Say klar? Ja! Er I klar? Ja! Jeg hedder Michaela Hoff Skovgaard, og jeg er daglig leder af Global Kids. Global Kids er en frivillig forening, som tilbyder dansundervisning med dans fra hele verden. Vi er ved at opbygge en ny afdeling af Global Kids i Dansekapellet i Bispebjerg. Et af formålene med Global Kids er at få inkluderet børn, som har lyst til at danse, men som ikke går til noget i deres fritid. Mange minoritetsfamilier kender ikke til det danske foreningsliv og kender derfor heller ikke til de muligheder, der følger med. Ved at lave en masse opsøgende workshops lykkedes det også at nedbryde den barriere. Det startede med, at mine veninder engang tog mig med til sådan et arrangement, hvor det var, vi boede. Og så var det, vi så noget dans. Jeg hørte om Global Kids i den lektiecafé, jeg går i. Da jeg kom over ind i Dansekapellet, der så jeg nogen, der dansede vildt fedt. Og så fik jeg at vide, at det var Global Kids, og så ville jeg gerne starte der. Vi har haft stor succes med at lave workshops ved lektiecaféer eller på feriecamps og i samarbejde med boligsociale projekter. Her kan man opleve dansen på sin egen krop, og man kan møde vores fantastiske undervisere og opleve det engagement og fællesskab, som vi har i Global Kids. Vi inviterer ofte børn og voksne til at danse sammen, så forældrene kan prøve, hvor sjovt det er at være med, og bagefter kan vi få en snak om, hvad det vil sige at være med i en forening, og hvad det hele taget vil sige at gå til noget i sin fritid. Fordi at vi er medlem af DGI, har vi mulighed for at søge om kontingentstøtte til børn fra udsatte familier. Og det oplever vi som meget afgørende for, at nogle børn overhovedet kommer til at starte foreningen. Når man starter en ny afdeling af en forening, kræver det virkelig et vedholdende netværksarbejde. At man møder de samme mennesker igen og igen og på kryds og tværs. Men også at man har et godt produkt og en god foreningsånd. For os er det vigtigt at formidle, hvad det vil sige at gå til dans i Global Kids, og nogle af alle de gode oplevelser, der følger med. For eksempel, hvis man er med ude og lave shows. Det er også vigtigt for os at formidle, at man kan komme i Global Kids, som man er, og deltage på den måde, man nu har mulighed for. For eksempel er der nogle muslimske piger, som måske ikke må være med ud og optræde, men det er ikke det, der er det væsentlige. Det væsentlige er, at de deltager i dansen, udvikler sig, får nye venner og bliver en del af fællesskabet. Det bedste ved at danse for mig er, at man udtrykker sig på sin helt egen måde, og man lærer også nogle nye ting. Det er nok at være sammen med mine veninder og danse med dem. Jeg har lige fået en ven. Da jeg kom på holdet, der fik jeg 2 venner. Jeg kan godt lide det der danshold, vi danser, og så også hiphop. Og det er jo sjovt, når der kommer sådan musik på, og sådan, hvor man bare sådan bevæger sig, så det er godt for kroppen at komme i form. Jeg synes, det er sjovt.